Der hvor vi er lige nu, det er lige midt i Sargassohavet. Det er et område, der ligger ud for Florida og lidt syd for i den sydlige del af Bermuda-trekanten. Og det er cirka 6.000 km fra Danmark. Rigtig langt. Og skibet har sejlet 16 dage for at komme over, og vi er fløjet herover. Og vi er stedet ombord på Dana, det eneste oceangående forskningsskib, vi har i Danmark. Det vi er her for, det er simpelthen at undersøge ålen herude og undersøge, hvad der er, der sker omkring det, den vigtige del af ålens liv, hvor den skal lave flere ål og reproducere sig, som man siger. Ålebestanden er meget lille. Den er kun et få procent af, hvad den har været tidligere og hvad den bør være. I dag er det sådan, at mængden af glasål, altså åleyngel, der hvert år kommer til Europa, er nede på få procent, 5-10% måske af, hvad det egentlig bør være, og niveauet var før 1980. Og det er det niveau, vi gerne skal op på igen. Vi bliver simpelthen nødt til at vide noget mere om ålen, hvis vi både skal lære at beskytte den ordentligt og forstå, hvorfor den er i tilbagegang, som den er. Og vi bliver også nødt til at lære noget mere om biologien herover for at kunne udnytte dens muligheder i akvakultur og prøve at lave ålene i akvakultur, ligesom man kan med mange andre af de arter, vi spiser, laks og torsk og så videre. Altså hele projektet har som formål at finde ud af noget mere omkring ålens gydepladser. Og ålen har fundet ud af at gyde herover i Sargassohavet. Nu er vi i gang med at tage et træk efter små planktondyr med det såkaldte multinet, og efter det så skal vi i gang med et store net, så vi skal fange nogle ålelarver. Jamen her styrer vi at køre mikken ud, den ring vi fisker med, og dybde, holde øje med dybde og hastighed på skibet og sådan noget, det kan vi styre heropfra. Fordi det er jo lidt anderledes end de normale togter, vi ligger og laver i dansk farvand. Der er lidt andet udstyr, vi kører med, større. Så det er jo altid spændende. Det er sjovt at gå ind i laboratoriet og se, hvad de har haft med op af små dyr og små gobler og alt muligt mærkeligt, de har fundet. Den måde, vi gør det på her i laboratoriet, når vi tager ålelarverne ind fra vores store net, det er, at vi først kigger dem igennem, som prøven er. Og grunden til, at vi gør det, det er, at vi vil meget gerne kunne konservere larverne på en bestemt måde, så vi bagefter kan lave en lang række analyser. Vi har tænkt os om deres alder og deres genetiske sammensætning og en lang række andre målinger. Det kræver en rigtig god konservering. Og bag mig der står en masse folk, og de er så nu i gang med at se, hvor mange europæiske ål der er i den her prøve. De er ikke større end en centimeter, og de er utroligt tynde og gennemsigtige. Så de står virkelig og kigger godt efter, og de skal selvfølgelig finde dem imellem mange andre ting, der egentlig ligner ålelarver. Et af de helt store privilegier ved at være på sådan en talk som det her, det er jo netop, at vi har mulighed for at arbejde 24 timer i døgnet. Og vi har struktureret arbejdet på den måde, at folk arbejder i vagthold. Der er nogen, der arbejder fra 12 middag til 12 aften, og så nogen, der overtager fra 12 aften til 12 middag. Det vil sige, at vi udnytter skibet optimalt. Når man nu har fået mulighed for at komme helt herover, så er det vigtigt, at vi udnytter ressourcen optimalt. Og det fungerer virkelig på den måde. Uanset hvornår man går ned i laboratoriet, så er der aktivitet, og der bliver taget prøver hele tiden. Vi leder efter marin sne, partikler, som samles oppe for oven i vandet og klistres sammen til sådan nogle lidt tungere partikler, som så falder ned i det bundnære lag. Der er noget her. Hvad er det der? Er det en jelly? Og så kigger vi efter gobler, som også kan være svære at indsamle i almindelig net, fordi de går i stykker. Vi er jo havbiologer, fordi vi elsker der ude på skibet. Og derfor, ja, man arbejder bare løs. Og det er jo også utrolig spændende. Hver gang sådan en nat kommer op, så tænker man lige, hvad er det i det nu?
og måske er der nogle nye ting, man har aldrig set før. Så det er utrolig spændende, og vi er jo meget privilegerede at have sådan en arbejdsplads og sådan en arbejdsområde. Men det er masser af mennesker, de kan ikke rigtig forstå, hvorfor vi kigger i sådan en gennemsigtig spændende vand og er fuldstændig ophidset over det. Ja, lige nu så sidder jeg og er ved at kigge igennem fiskelaverne fra vores mikvål, hedder det. Et kæmpestor, 25 meter lang sok. Vi har trukket 45 minutter igennem vandet på helt ned til 200 meters dybde. Og nede i enden af den der lange, lange sok, der sidder der så en lille pose med et lille net. Og der ender alle vores fiskelarver nede. Og tusindvis af andre slags dyr. Vandmænd og krabber og blæksprutter og alt, hvad man kan forestille sig. Så noget af detektivarbejdet går også ud på at finde ud af, hvad er en ålelarv, og hvad er andre slags ålelignende larver. Og det er så det, vi har brug for et mikroskop for at gøre. Og det har selvfølgelig nogle udfordringer. Især ligesom nu, hvor vi har godt 13 sekundmeter udenfor, og bølgerne er så sådan rimelige til at mærke. Og det gør det lidt udfordrende, når man sidder med prøver som her på en lille petriskål med vand i, der svømmer rundt, nøjagtigt ligesom bølgerne de vugger skibet. Lige i øjeblikket der befinder vi os 500 km syd for Bermuda, og vi ligger stille, fordi at i nat blev vi ramt af en meget kraftig cooling, eller nærmest af stormstyrke, med en vindstyrke på ca. 20 sekundmeter, og det betyder, at vi ikke kunne fiske om det i nat. Og vi startede med at fiske her i morges igen, men nettene blev simpelthen revet stykker, fordi båden vipper så kraftigt nede i agterinden, så når man har udstyr ude, så bliver det simpelthen revet stykker på vej op, fordi båden trækker i nettet samtidig med spillet. Så nu ligger vi bare og venter på, at vinden løjer af, så vi kan komme i gang med at arbejde igen. Det blæser, og det regner. Men nu er det snart overstået. Nu er vinden på vej ned igen. At vi har jo lagt skibet i en position for at holde ligesom at støtte imod vinden, eller så der passer med vores CCD. Så pludselig skifter den 30-40 grader. Og så presser den også lige pludselig hen over vores CCD, og det vil vi helst ikke. Jamen Hjalmar, vi begynder at sætte CCD'en. Vi starter lige nogle pumper. De har startet, så det er bare at køre ud. Ja, de er startet. Der har været forskningsekspeditioner herude flere gange, men der er stadigvæk nogle ting, som vi ikke ved. Altså dels det der med, hvor stort et udbredelsesområde har den her gyde eller ålen. Hvor stort et område gyder den i, og hvordan er overlappet med den amerikanske ål? En ålart, som ligner den europæiske meget, men som man ved yngler lidt mere mod vest i Sargassohavet, hvor den europæiske art er lidt mod øst. Så det der udbredelsesområde ved man ikke helt noget om, men det der er jo nok et af de mest spændende spørgsmål, synes jeg, det er at finde ud af, hvad de spiser. Der er en masse mysterier omkring ålen, og noget af det, der virkelig undrer os, det er jo, at hvorfor ålen svømmer hele vejen fra Europa herover til Sargassohavet og udsætter sig selv for en masse fare for at gyde her. Det her område, det er jo et af de mest næringsfattige områder i hele verden. Lyset, det når 100 meter ned i vandet. Der er stort set ingen alger i vandet. Og hvorfor tager den netop herover gyde? Så noget af det, vi laver, det er, at vi tager vandprøver i forskellige dybder, for at prøve at måle, hvad der er næringssalt i vandet, hvad er der af alle planteplankton og dyreplankton, for at prøve at forstå, hvad det er for en fødekæde, der er grundlaget for de allertidligste livsstadier af ålen. Helt grundlæggende så har vi jo en interesse i at forstå, hvordan havets økosystem fungerer. Det har jo stor betydning i forhold til
til den globale kulstofdynamik og meget kulstof, der bliver bundet i havet, og hvordan kulstoffen bliver fordelt rundt i fødekæderne. Men lige netop her i Sargassohavet, der er jo det ekstra krydderi, at ålen gyder her. Så hvis man kan finde ud af, hvad de lever af i naturen, altså herude for eksempel ved at samle dyreplankterne og sammenholde det med, hvad ålene har i maven, så kan man få et billede af, hvad de spiser, og det kan forhåbentlig hjælpe til, at de grupper, vi har på DTU Aqua, som arbejder med åledyrkning, de kan få nogle idéer til, hvordan de skal fodre åleynglen i den første kritiske fase. Og det vi gør her, som er specielt, det er, at vi netop laver sådan noget multidisciplinær forskning. Vi både kigger på fysikken i vandet, hvordan er vandet, hvor varmt er det, og hvordan ser det ud ned gennem dybet, og hvad er der alger, og hvordan er der fisk. Og så prøver vi netop at få det der hele, det helt store overblik over fødekæderne her. Vi sidder og kigger på billederne, vi har taget i de sidste, eller her i nat, og i går og i nat. Og det, der var rigtig, rigtig sjovt, det var, at vi lige pludselig begyndte at få en hel masse ålearter, altså angilearter. Der er to herovre, den amerikanske og den europæiske ål. Og lige pludselig begyndte det bare at vælte ind med dem i vores, fra vores sample, fra vores larvetravl. Og det vi selvfølgelig meget, meget gerne vil finde en europæisk ål, det er det, vi er kommet herover efter. Men det er super, super svært at se forskel på de der to djævle der. Den ene har lidt flere myomerer, altså muskelfibre op igennem, eller muskelsegmenter op igennem kroppen, end den anden. Og den europæiske altså er den, der har flest. Og det vi så sidder nu og har siddet og prøvet, det er at kigge på nogle af de billeder og tælle de der myomerer op igennem. Og den europæiske, den skal have omkring 112, 13, 14 stykker op efter, og den anden, den skal have under 110. Ja, vi er nu på vej tilbage fra selve gydeområdet. Det er dejligt for en togleder at se på her, tilbage på, at planen har faktisk kunne blive opfyldt. Vi har taget en af 40 stationer langs tre snit henover gydepladsen. Altså, vi fangede jo en hel del ålarver, altså mange i forhold til hvor tyndt de egentlig er fordelt herude. Og det, som jeg er spændt på, vi vil nu kigge på nogle nye ting på de larver. Tidligere har man ikke kunnet arbejde med at se på deres alder og på deres fødeoptagelse. Med den måde, vi nu har skaffet materiale på, der kan vi gå meget mere i dybden med det, og især hele vækstspørgsmålet. Så har vi også fået meget større indblik i, hvor ålarven er i forhold til vandet, som sådan, hvordan fronterne bevæger sig. Det er mere kompliceret end sidst, vi var herude, men netop måske fordi, at det er lidt mere kompliceret, men så har vi så meget bedre materiale, så vil vi også kunne få et større indblik i, hvad det er, der styrer selve gydepladsen og larvernes drift herfra.